Hej YouTube, og velkommen til min første video. Og det skal simpelthen være en tutorial. Ja, det er en tutorial til at bygge en TNT-kanon, som jeg kan se. Okay, og jeg starter med at bygge 9 henad sådan her. Og 9. Gør jeg 2 hen. Sådan. Gør jeg bare ned igen. Her til. Det næste jeg gør, det er så gør sådan der. Det der, så mangler lige noget. Og det kan være en hvilken som helst slab, det behøver ikke være den her. Det kan bare bedst lide. Så tager jeg så jeres lever her. Sætter den sådan der. Gør jeg sådan. 1, 2, 3, 4 af dem. Ja, så gør jeg sådan der. Og den her, den skal være ikke helt vejen ned, men så lige hertil skal den være. Bum. Og man behøver ikke gøre det her med obsidian. Man kan også bare gøre det med sten. Men jeg prøver obsidian. Okay. Nu prøver vi den. Nu fløj jeg langt, hva'? Hul i jorden. Og så når jeg lader den igen, så skal jeg lige huske at slukke den. Ellers springer det hele i luften. Jeg kan lige prøve den igen. Så den her. Den så jeg ikke, hvor blevet af. Nå, det er lige meget. Nå, men det var min første video. Håber I nød den. Eller subscribe, hvis I altså har lyst. Ja. Og jeg er stiv lige nu. Det er sejt. Ja, vi ses.